Topholdet i den italienske serie Juventus leverede et flot comeback forleden i Champions League, da de vendte 0-2 til 2-2 mod Bayern München. Nu er de så hjemme i ligaen, hvor de møder Inter, og deres imponerende stime af Luther sejre i sag blev jo brudt her for en uge siden, da de måtte nøjes med udgjort mod Bologna. Nu venter så Inter hjemme. Det er en topkamp, stor kamp. De slog dem 3-0 i januar måned fra for en måned siden i Coppa Italia, altså, så der var det en sikker Juventus sejr. Hvad så den her gang, Peter? Ja, jeg hæfter mig lidt ved, at Inter har lidt svært ved at hive sejre hjem over, over de andre sådan store hold. Altså, de tager 3-0 til AC Milan, de tager 2-1 til, til, til Fiorentina i, i sidste øjeblik. Og det er rigtigt, de tager den her pokalkamp, hvor de eneste ville med et ganske udmærket hold til øh, Juventus. Samtidig så er Juventus i den her sindssygt gode kurve. Jeg synes, at, øh, at, at de har fået samlet holdet, de har fået sat det op efter de mange øh, afgange i sommer og nye, der er kommet til, og de har fået øh, fat i deres forskellige roller. De gør et fornem comeback mod Bayern München. Man kan måske nogle gange irritere sig lidt over, at de ikke giver los lidt fra starten af, men de skal prøve at spille så kontrolleret, som, som de gerne vil. Men når de så giver los, så så vi jo, at de havde var i stand til at komme tilbage mod Bayern München. Og jeg tror ikke at øh, de taber til, øh, til, til Inter. Så en Juventus-sejr ligger der hos mig. Og du sagde faktisk lige præcis det, der, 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 der ligger til grund for mit spil, nemlig at de er lidt lang tid om at give os, at de er kontrolleret i starten. Og derfor kunne jeg godt forestille mig, at vi har et, et kryds ved pausen, at der ikke rigtig sker så meget i de første 45 minutter, så må Juventus så åbne op øh, efter, øh, efter halvvejen. Så uh, Juventus, Inter, kryds ved halvtid. Det står der sjovt nok også på mit papir, nok mm. ud fra nogle, nogenlunde samme viser om, at uh, Juventus har den der Champions League-kamp lidt i benene, og de, skal lige, de skal lige spille sig varme, og så kan de altid sætte dødstødet ind mm. i, uh, i anden halvleg. Så kryds på pausen. Vi er til os to, men altså ifølge Peter, så bliver det Juventus, der render med det hele til sidst, når de spiller kamp mod Inter hjemme i Torino.